Saxofonisten Jan Harbæk er en af dem, der spiller jazz, sådan som vi tænker på jazz. I virkeligheden er det en meget nostalgisk form for jazz, han dyrker. Han er efter min mening, pragtfuld musiker, som dykker helt tilbage i den fede tenorsaxlyd fra 60'erne, fra dengang København var en verdens jazzby med store navne, der boede her. Store amerikanske musikere som Ben Webster, Coleman Hawkins. Den slags saxofonister er jo dem, som Jan Harbæk har som sine guder. Det er dem, der skinner igennem hans meget kærlige, næsten lidt noir-agtige, melankolske måde også at omfavne jazzen på. Det er ikke en nybrydende form for jazz, men det er smuk musik. Min inspirationskilde over for at spille saxofon og den lyd, som jeg gerne vil nå frem til, den starter med Ben Webster, som der også er nogen, der har været inde på, at min lyd minder om. Min første plade var også en Ben Webster-plade, hvor han spiller sammen med Coleman Hawkins, der hedder Coleman Hawkins Encounters Ben Webster. Meget fantastisk, stemningsfuld plade, hvor de spiller sammen med Oscar Petersens trio, hvor der blandt andet er et nummer, der hedder La Rosita, som jeg også valgte at indspille på den første kvartetplade, jeg lavede. Men ham, der nok er min største inspiration sådan senere hen, jeg har også været omkring Dexter Gordon og John Coltrane og alle Sonny Rollins og de andre, man lytter til, men så er det efterhånden så en eller anden, på en måde så, jeg tror egentlig ikke, det var en bevidst ting, der skete for mig, men så var der nogen, der sagde til mig, du lyder ligesom Paul Gonsalves. Og så tænkte jeg, hvem er det nu, han er sådan lidt? Man er ung og sådan noget, ikke? Så begyndte jeg at tjekke Paul Ellington-optagelse ud og faldt over den der fantastiske, dramatiske og lidt mystiske tenorsax, meget støvet. Og Paul Gonsalves, han efterfulgte Ben Webster i Duke Ellingtons orkester. Så han har meget den samme sound, men så uden ting til sidst. Det er mere, der ligger der hele tiden. Og så med sådan en mere kromatisk, altså hvor der ikke, hvor det er alle tonerne, det er ikke enten den eller den dur- eller mol-skala. Lidt ligesom det, jeg spillede her til at starte med. Sådan den sound, der kommer ind over.
nu vil jeg gerne have lov at have den store glæde at præsentere, at I har den glæde at lytte til på klaver Henrik Gunde. Fantastisk nærværende og, hvad skal man kalde det, spil, der holder sammen på os alle sammen på kontrabas. Det er Eske Nørlykke, mine damer og herrer. Manden, der går fuldstændig perfekt i spænd med det, og spiller nuanceret og dynamisk og swinger fantastisk samtidig. Det er på trommer, mine damer og herrer, Anders Holm. Kommer en lille hyldest til Paul Gonsalves, der hedder Fluid.
jo tidligere lavet 2 plader med udelukkende mine egne numre. Jeg spiller dem også nogle gange i de her sammenhæng, men altså, det er nemt at finde standards, for der er så ufattelig mange. Det er sværere, hvis man skal kombinere det, og så skrive nogle af sine egne ting, som passer ind i sammenhæng. Men kunsten ved at spille standard, som jeg ser, det er at få dem gjort lige så personlige, som hvis det var et nummer, man har skrevet selv. Så man virkelig har en særlig måde at spille nummeret på, har en holdning til, hvordan sound i nummeret skal være. Når jeg får ideen med at spille et nyt nummer, bruger jeg lang tid på at bare gå og høre det ind i hovedet og forestille mig, hvordan det nummer lyde. Jeg kan også godt lide at bare sidde og bladre i nodebøger og finde nogle sange, så jeg bare spiller dem derfra, så jeg ikke har hørt en indspilning af dem. Og så lad os prøve at finde nogle måder at spille nummeret på, som er lidt vores egen måde at gøre det på. Og med den musik, jeg spiller med min dejlige gruppe, nu har jeg gjort de sidste 4 år, der er vi jo over i noget, som på en eller anden måde udspringer af swing-traditionen. I hvert fald med den lyd, vi har. Og så spiller vi nogle mere moderne ting ind over tonevalgsmæssigt også. Jeg vil sige, det jeg i hvert fald altid prøver med min gruppe her, det er, at vi skal undgå, at det bliver mainstream-agtigt. Hvis mainstream forstås som sådan lidt metervare, sådan noget, man bare starter og så gør. Så vi prøver virkelig at have en særlig måde at spille numrene på. Men det er gamle swingnummer, mange af dem, vi spiller.